Hi. Yeah. Så har de jo sendt ud til langt, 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 langt.
Og ganske rigtigt. Jeg har nemlig set, hvordan hans rygsæk så ud. Gederne, de har stået oven i den og hoppet. Jeg var ved at gå fra hinanden. Popcorn, han var helt ind med den. Ja, hvad så med den nye nej? Nej, ikke så. Ikke sådan. Nej, den dufter ikke endnu. Nej. Men de skal nok ødelægge. Du skal ikke være nervøs, Lasse. De skal nok få den trådt i stykker. Har du husket at få den godt op på ryggen og sidde, Lasse? Ja, det er det. Så for. Ja, fanden er så nemt.